Ja. I etteren, hvor vi skulle beregne stofmængden af natriumthiosulfat, brugte vi, eller gangede vi koncentrationen af stoffet med volumen af opløsningen for at få svaret. I vores første titrering, der fik vi så stofmængden til at være 0,00016002 mol, og i anden titrering, der fik vi stofmængden til at være 0,000161 mol. I opgave 2, hvor vi skulle finde stofmængden på det andet stof, der fandt vi ud af, at de var ens, altså stofmængderne var ens, fordi forholdet mellem de to stoffer er ens. I opgave 3, hvor vi skulle beregne massen af diod, der dividerede vi så de 2 gram diod, vi havde, med 100, fordi at vi havde 10 ml opløsning, så vi så fik svaret 0,02 gram, så vi altså har anvendt 0,02 gram diod. Ja, og så i opgave 4, så skal vi regne stofmængden af diod, og det gør vi så ved at dividere mængden af massen af diod med den molare masse af diod, og det har vi så også fået til 0,0000788 mol. Og i opgave 6, som skulle komme før opgave 5, så skulle vi beregne forholdet mellem A og B med 2 decimaler. Og det har vi så gjort ved at dividere stofmængden af natriumthiosulfat med stofmængden af diod, og i træning 1 er det så blevet til 2,03 til 1, og til træning 2 har vi fået 2,05 til 1. Og vi kan ligesom konkludere, at de minder meget om hinanden, og det kan vi så sige, at vi har været meget præcise med at finde ekvivalenspunktet, og vi derfor næsten har fået det samme. Og den reelle værdi for A og B, det er nok 2 til 1, fordi at, der er altid måleusikkerhed, når man laver et eksperiment, og vi har fået meget tæt på 2 begge gange. Så 2 til 1 er forholdet. Og så i opgave 8 skal vi så vise reaktionen mellem, der omdanner diod til jodid, og det bliver så 2 S2O3 med 2 minus i vanlig opløsning, plus diod opløsningen, eller diod som også er vanlig opløsning, og det bliver så til 2 jodid i vanlig opløsning, og plus S4O6 med 2 minus i vanlig opløsning. Og det var svaret på alle opgaverne i efterbehandlingen.